en lokkerbutik! Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre mig selv lige nu. Hej alle sammen, Beate her. I går havde jeg en diskussion med mine veninder om miljø og sådan noget. Pludselig gik det bare op for mig. Du skal være politiker. Jeg har altid fået at vide, min mor, du har en overbevisningsevne, der er fuldstændig unik. I gymnasiet fik jeg også 7 i samfundsfag. Det er en ret høj karakter. Danmark, de har brug for nye politikere. Whoop! Christiansborg, politikernes hjem. Og det er herinde, jeg skal arbejde de næste par år. Man kunne godt forestille sig, at man startede her. Endte som dansk statsminister, og så var det bare sted til EU. Kære Danmark, vi skal have økonomien i orden. Og vi skal være gode ved flygtningen. Kærlig hilsen, Beate. Ja, det må være nu. Er indgangen her det herinde? Du skal melde dig til et eller andet. Det giver ingen mening. Og så skal man vælges ind via afstemning. Det giver ingen mening. Når man lever i et demokratisk land, så skal de vel også demokratien komme til orde. Men det er en lukket butik. Det er en lukket butik. Nej! Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre mig selv lige nu. Det er hårdt, synes jeg, når nogle folk de bare vælger at tage en strøm fra en fuldstændig. Man skal også bare huske, at man får bare nogle slag her i livet, som... It doesn't matter if you go slow, as long as you don't stop. Go, go. Jeg tror måske også bare, at jeg har en off-day i dag. Det er også lidt dårligt vejr. Det blæser ret meget, det er lidt koldt. Jeg ved, der kommer et nyt afsnit ud af Game of Thrones. Jeg kan mærke, at jeg har det lidt bedre nu. Op med humøret, venner.